Ja, filmer den. Filmer den nu? Ja. Okay, og så skal du, så må du ikke røre den der lår, jeg filmer. Er jeg fokus? Ja, ja, det har du været længe. Okay, stærk. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag står jeg i Ringsted i Fitnessland sammen med Jakob, fordi jeg har startet nyt forløb op med ny coach. I kan lige få et klip af ham lige om lidt, eller nok her et eller andet sted. Vi skal træne ben i dag, og jeg tænker, at jeg tager med sådan physical rundt i træningscenteret, hvor vi træner ben, hvor vi lige kan forklare lidt også, hvad der skal være fokus på i de forskellige øvelser, fordi det ved jeg, at der er mange af jer, der har efterspurgt. Lad os bare komme i gang. Kan jeg slukke det igen så? Ja, så trykker du op. Lige præcis. Hold hoften ned i bænken der, så. Det er i virkeligheden derfor, hun holder overkroppen hævet her med armene. Det er i virkeligheden for at drive hoften ned i bænken, så hun koncentrerer sig om bare i virkeligheden kun at trække med sin baglår. Op og holde den på toppen der, så. Stop den og squeeze låret der igen. Sænk med kontrol. Så kører du. Fortsæt. 4. 5. 10 mere, det kan du godt. 9 mere. 8 mere. Fortsæt. 7 mere, fortsæt. Op og stop den, op og stop den. 6 mere, stop den og marker den der hver gang. Kom nu. 5 mere, stop den og marker den. 4 mere, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. 3 mere, op og marker den. 2 mere, skal jeg virkelig hen og hjælpe dig? Kom nu. 1 mere, Sara. Vis nu, du er ladet af. Stop der. Stærkt arbejde. Au. Og nu er jeg ikke sikker, at du kan. Jep, kravle under. Der. Så skiller du knæene ad, Sara. Lige præcis ligesom vi har snakket om før. Så for at holde ryggen ret. Albuen ind under stangen, og så kast den bagover. Nemlig. Så det vi arbejder med her, det er i virkeligheden bare at åbne Saras hoftestand en lille smule mere, så det bliver sådan lidt mere naturligt squat, end det hun har haft før. Og så arbejder vi med, at hun kaster stangen bagover, hvis ellers hun husker det. Kast bagover, Sara. Nemlig, lige præcis. Hvis man får albuerne ind under stangen her mod toppen, bliver det nemmere at holde overkroppen oprejst. Skub til den, Sara. Kom så, Sara. Det er det sidste sæt. 57,5 kilo. Skil knæene ad. Kom hele bunden der. Albuerne frem og bagover. Albuerne frem. Kast den bagover. Kom. Igen. Kast bagover. Albuerne frem. Albuerne frem i bunden. Kast bagover. Skub, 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 skub. Smid den ind. Ja. Så lavede jeg en sumo på 120, ikke? Ja. Og så tabte jeg 8 kilo, og så lavede jeg den der igen. Den var godt nok ikke lige. Jeg tabte lige lidt, og den var lige sådan, ja. Men den kom op. Og klokken var 10:30 om aftenen, og jeg ikke spist i 8 timer, fordi jeg havde været på arbejde og løbet rundt på sushi. Du er godt klar over, at jeg filmer dig, ja. Det står der ævler. Kom nu i gang. Begge tager. Skyder du bare hoften? Lige præcis. Eller ryggen ret. Og så træt om træk gennem hælen. Der, fortsæt. 2. 3. Kig ned. 3. Fortsæt. 4. Fortsæt. Kig ned. 5. Kig ned. 6. Kom, vi er halvvejs. 7. Vi er halvvejs. Kig ned. Kig ned, du sagde du godt kunne. Kom, 8. 9. Kom så. 10. Kig ned. Kig ned. 11, en mere, en mere, en mere, en mere. Hold ved, hold ved, hold ved. Smid den ind. Smid den ind. Det er min underarm. Jeg kan ikke holde fast. Noget værre lort. Er du klar? Ja. 70 kilo, Sara. Kan du godt? Der. Kom så. Kig ned. 2, fortsæt. 3, det er stærkt, det er Sara. Kig ned. Kom. 4, det er stærkt. Igen. 5, kom så. Kig ned. 6, fortsæt. Fortsæt. Og ryggen ret, ryggen ret, ryggen ret. 6, 2 mere, 2 mere, 2 mere. Kig ned. 1 mere, det kan du godt. Ja, det er så stærkt. Stop der. Nice. Tak. Yep, I kører, Sara. Ryggen ret.
Og så tiller du bare op der. Kom. 2. Hovedet skal følge rygsøjlens linje, ikke også? 4. Skyd til. 5. Skyd til. Du er god nu. Kom. 6. Du gør det godt. Kom så, Sara. 7. Skyd til den. Skyd til den. Skyd til den. 8. Og så pauser du den lige i bunden. Læg den. 3. 2. 1. Skyd. Kom. 3. Læg den igen. 3. 2. 1. Så lægger du al kraft i og trykker til den. Stop der. Så også væske. Du kan godt det her, Sara. Skyd til den. Fint. 2. Vi går videre til en glute bridge. Skyd op der. 3. Fortsæt. 4. Stærk, Sara. 5. Skal vi træne yderligere. Mere fokus på top range. Det er stadig det her hip extension, som vi lavede hip thrusters. Kom så. 2 mere. Kan du godt. 3, 2, 1. Skyd. 3, 2, 1. Skyd. Kom så. Kom så, Sara. 120. Det kan du godt. Vi tester det lige i hvert fald, ikke? Det kan du sgu sagtens, det her. Ned på plads. Minimum en 6'er. Det kan du godt. Skal du sgu kunne. Kom så. Skulderbladene ned i gulvet. Skub til den. 3, 2, 1. Skyd. Skyd hårdere til. 3, 2, 1. Skyd. Igen. 3, 2, 1. Skyd. Igen. 3, 2, 1. Skyd. Der. Stærkt. Igen. 3, 2, 1. Skyd. Kom, kom, kom. Du hårdere. Der. 3, 2, 1. Skyd til. Skyd til. Skyd til. Stop der. Lort. Er slut nu? Ja, nu kan jeg ikke mere. Yep, vi kører, Sara. Trækker til. Der. Træk så hårdt til, du kan. Så hårdt til, du kan i baller og baglår. Træk til der. Træk til der. Fortsæt, Sara. Træk til. Kom, træk til. Så hårdt du overhovedet kan. Der, igen. Fortsæt. Der, fortsæt. Stop der. Det var alt for dagens bentræning med Jakob. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med det kommende forløb. Og se hvad det kan blive til. Jeg har rigtig meget ondt i røven lige nu. Men det skal nok blive godt. Det skal nok blive super stærkt. Og jeg sveder rigtig meget nu. Jeg er mega sulten. Jeg skal have noget mad. Ja, har du noget? Du skal nok blive super nice. Det er jeg stensikker på. Du bliver pivstærk. Og du bliver mega udholdende. Og du skal nok komme til at se 100 gange bedre ud. Det bliver skide godt. Uanset. Husk at hoppe ind og tjek Jakobs Instagram og Facebook. Og har du andet? Nej, Instagram og Facebook, det er det, jeg Instagram bruger. Og Facebook. Jeg linker til det hele nede i beskrivelsen, så kan I lige hoppe ind og tjekke det ud. Husk selvfølgelig også at følge mig på Instagram, fordi solen skinner altid på en vinder, ikke? Det er godt nok lige spotlight nu, som vi snakkede om, så det er altid Sara, der er i spotlight, Sara i fokus. Det er fordi, jeg prøvede lige at lære Jakob, at man skal fokusere på kameraet, når man filmer, og man skal bliver, kigge ind i linsen. Jeg bliver skidegod til at fokusere med det der kamera. Man skal ikke kigge derude, fordi så ligner man jo, man kigger på sig selv. Det der med at være ego, det er det der med sporten her, det kan godt være lidt egocentreret nogle gange. Det skal nok blive skidegod til. Så er det. Super tak, fordi I så med. Jeg håber, I fik en lille smule ud af det. I må meget gerne skrive, hvad I eventuelt kunne tænke jer at se i næste video, hvis jeg skal tage jer med til en træning igen. Eventuelt måske, hvis I kunne tænke jer at se noget What I Eat in a Day planen her med Jakob. Eller forklare lidt om her med en video, måske, hvor vi forklarer lidt om, jeg begynder at køre sådan noget teknisk noget, der hedder carb cycling. Det er virkelig ikke så teknisk, men vi kan sagtens lave en video, og det er ikke noget problem. Det skriver I bare, hvis I godt kunne tænke jer, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen i min næste video. Cool. Hej hej! Okay, så for at være helt ærlig lige nu, så kan jeg overhovedet ikke se, om den er fokuseret, men pyt, og min mikrofon den skygger mega meget. Der var noget lys her, vi kan stå her. Månen er allerede fremme, jeg tror klokken den er 7:30 eller sådan noget. Jeg er lige blevet færdig med at træne med Jakob, som I nok så før. Og jeg har allerede mit ben. Fuck, au! Men nej, jeg starter forløb med
Okay, så jeg stod og gik nogen bag med mig, det ville være kampnøjeren. Nej, jeg startede med forløb med Jakob her den anden dag. Det er super, super fedt. Han er super, super dygtig, og jeg glæder mig helt meget til at få nogle tips og tricks, som jeg kan bruge til noget i min egen træning også. Men jeg glæder mig også til at få noget mere struktur på min træning, og komme til at se noget sådan fremgang i det. Og jeg tænkte, at det ville være en perfekt mulighed for at lave noget oplagt content til kanalen. Så det håber jeg rigtig meget, at I vil følge med i sådan min fremgang og sådan noget. Og så må vi se, hvad fremtiden bringer. Jeg går lidt og leger med tanken om at stille op på et tidspunkt. Men ja, nu må vi se. Jeg vil i hvert fald ikke stille op, før jeg selv er 100%, eller 100% tilfreds bliver man nok aldrig. Men før jeg selv tænker, hold i kæft, Sarah. Så ja, jeg håber rigtig meget, at I nød videoen, og at I synes, det var lidt fedt, at det var lidt mere sådan vlog-agtigt. Næste gang, I må skrive, hvis der er noget, I synes skulle være bedre-agtigt. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide videoen, og så ses vi bare snart igen. Nu skal jeg bare have noget aftensmad, og jeg skal meal prep til morgen, og ja. Så skal jeg bare sove, tror jeg.